I hvert fald klar. Jeg er spændt på at se, om de hele tiden overlever. Vi skal lige gøre opmærksom på, at alle deltagere i Hov Rock er ansvarlige for selv at få alle deres udstyr med op til overfladen. Det gælder også de 3 motionsmaskiner, som skal bruges den 29. september, hvor der er åbning op i hallen. 29. september åbner Hov Forening Fitness. Og der skal man møde frem fuldstændig som man er. Kom som du er, hedder det. Er I klar? Nu mangler vi bare nogen, der giver lave arbejde for jer med at få jer i vandet, hva'? Så skal der præde. Kom så. Ja, og så får lige Ole. Han bliver politiske puff med gammelvognen. Og så kører det. Så kommer det. Ja! Jeg håber ikke, der er nogen, der er kommet til skade. 3 mænd var med, da de kom i landet. Wow, jeg havde håbet, det var det, der ville ske. Ja, jeg ved det. Du har sagt det længe. Men lad os se, om ikke deres kropsvægt kan bruges til at bringe fartøjet rundt med. De skal i hvert fald op og lægge hele kadaverkroppen væk. Ja, det er godt, sådan. Du har væk. Ja! Det kan vi se. Det er simpelthen fartøjet, der bryder sammen. Det er ikke mængde. Op igen og prøv. Heldigvis er kropsvægt et af de områder, hvor de rigtig godt repræsenterer. Så er de vel forsynede, de unge herrer. De 3 har til sammen cirka 50 hovdrop på samvittigheden. Og se, de har lært det til tålmodighed. Kom af de hængende. Du er ved at give op. Kom. Kropsvægt. I må kunne yde bedre. Ja, sådan der. Kom nu lidt op med det. Vi har et projekt. Den er lige ved at være der. En gang til. Og der kommer andre deltagere svømmende til. De vil også lave fitness. Kom så. Vi skal have vente. Vi ved, at ungdommen i Hov, de vil gerne have fitnesscenter op at køre. Og det er ikke noget, der sådan sker lige af sig selv. Så det handler om fælles kræfter. Sådan, ja, det er godt. Bliv. Så er den der. Kom så. Ja, der er indrettet stabilitet i det fartøj, som Ja, det er fint. Giv os godt hånd. Kom så. Så skal vi bare lige være enige om, hvordan man stiger ombord på sådan et fartøj, der ikke helt er stabilt. Og nu er det jo, at kvalitet ikke fornægter sig. Gulvet på fartøjet, det er et rigtig fitnessgulv, sponsoreret af Ergofloor. Og så kan læg mærke til, at der er noget fuldstændig ustabilt over det her fartøj. Der er alt for mange overbygninger og for lidt fundament. Jeg håber, det ikke gælder for fitness for alle. Det er jo gamle deltagere, der er med. Og vi kan sige, at af uddannelse, der har vi en murer, vi har en ingeniør, og vi har en arkitekt. Og man kan sige... Måske skulle vi have haft en skibskonstruktør også. Gør det selv folk vil nok sige, at det skulle være, man tog ud af at sætte en arkitekt og en ingeniør til at bruge 14 dage for at konstruere noget. Beregningerne er gode nok, men når det skal føres ud faktisk, naturligvis. Jeg vil så sige, som sømand, der vil jeg sige, at der er noget med beregningerne, der ikke gælder. Defektkurven på den der, det fartøj, den er ikke i orden. De prøver igen, de får assisterende armkræfter og kropsvægt fra et til flere unge mennesker i byen. Det er fremragende, ja. Sådan op og stå igen. Jeg tror, det er noget med, at de er klar over, at de skal ud og hente redskaberne på havnebroen. Ja, kom så. Nu gælder det om at bare komme over. Må ikke de bare skulle svømme den over til toppen? De vil. Prøv at se en sædehed, der lyser ud af deres indsats. Og nu skal de til at samarbejde om at få kropsvægten til at gå i balance, så de kan bevare stabiliteten. Ja, det er godt. Og Nikolaj har fået skørtet helt op, så man får det hele med. Og her kommer... Han på piger I ikke får noget i hovedet. Vi prøver en gang til. Prøv at lægge mærke til den herlighed. Det er dejlig stedighed, det der. Lige hvad I duer til, ja, så har vi taget en beslutning. Vi kan sgu også med fundamentet op af at bringe os frem til målet.